Jeg hedder Katrine. Jeg er 25 år gammel, og jeg er på 8. semester af min uddannelse. Jeg har hovedfag i idræt, og så har jeg tilvalg i matematik. Hvem er jeg? Jeg er en sporty person, som nok også har en lidt nørdet side, hvilket nok er en af grundene til, at jeg har valgt at læse matematik. Hvad er det fedeste ved at læse matematik? Det fedeste ved at læse matematik, det er at få lov til at beskæftige sig med noget rigtig svært. Altså, det er fedt at få lov til at arbejde med noget svært stof, som du egentlig i sidste ende ender med at få en forståelse for. Noget andet, der gør matematik rigtig fedt, det er studiemiljøet. Vi er virkelig gode til at hjælpe hinanden, uanset om du er ældre studerende eller yngre studerende. Og det er virkelig fedt, så der er en virkelig god stemning herovre, hvor alle gerne vil hjælpe alle. Du skal bare spørge om hjælp. Hvad har været det mest udfordrende ved at læse matematik? Det mest udfordrende ved at læse matematik, det er det teoretiske og abstrakte niveau. Det handler meget om at lave beviser. Det handler om at bevise alt det, vi anvender. Og så i bund og grund, så når vi ikke helt til rent faktisk at anvende det. Matematikken er helt anderledes end den, du har set i gymnasiet. Det vil sige, at vi er oppe på et abstraktionsniveau, som kan være rigtig svært at forstå. På universitetet skal vi sådan bevise, hvorfor vi må bruge den formel, og til at bevise den formel bruger vi måske nogle ting, og dem skal vi også have bevist inden. Der er også en rigtig stor arbejdsbyrde på matematik, det vil sige, at du skal lægge mange timer i at forstå stoffet. Og som en forelæser, jeg engang havde, sagde, så lærer vi 2 uger bagud på matematik. Det vil sige, at når du er i en uge, og du ser forelæsninger, så forstår du højst sandsynligt ikke stoffet. Det gør størstedelen af de studerende i hvert fald ikke. Men så når vi kommer 2 uger længere frem, så begynder du stille og roligt at forstå det, du lærte for 2 uger siden. Så det er klart, det der gør matematik svært, det er, at du forstår ikke tingene nødvendigvis, når du får dem præsenteret, eller når du læser om dem, eller når du arbejder med dem. Nogle gange kommer det ind i første eksamensperiode. Hvordan er matematikken anderledes på universitetet i forhold til gymnasiet? Matematik på universitetet er meget bevisførelse. Det vil sige, at vi skal argumentere for alt, hvad vi gør. På universitetet får du oftest at vide, hvor starter vi og hvor slutter vi. Så du skal egentlig vise alt det, der er imellem. Hvor at det, man ikke er så vant til på gymnasiet. Man har set et par beviser, men du er ikke vant til selv at skulle finde vejen fra noget, du får givet, til et svar, du også har fået givet. Så det er meget anderledes, det er meget sværere, og det er at lære et helt nyt sprog. Hvad kunne du tænke dig at bruge matematik til? Det oplagte for mig ville jo være at blive gymnasielærer, fordi jeg har en fagkombination i idræt og i matematik. Jeg får også muligheden for, at jeg måske kan anvende mange af de statistiske ting inden for idrættens verden. Hvad jeg skal, det ved jeg ikke endnu. Det finder jeg ud af, når jeg er færdig. Så tænker jeg, at jeg kigger på, hvad der er af forskellige jobmuligheder, og tager det, jeg kan få, og det, jeg har lyst til på det tidspunkt. Et godt tip til nye studerende. Det er at være åben over for det nye. Du skal måske tage ja-hatten på og møde op og være klar på, at især matematik i hvert fald er meget udfordrende. Så det handler lidt om at hænge i. Især det første semester, fordi der er nye fag. Du er måske lige flyttet til byen, og der skal styr på det hele. Der er rigtig mange til at hjælpe dig på matematik. Både dem, du møder i dit klasselokale, men også dem udenfor. Eksamensperioderne er godt givet ud på et studie som matematik. Det er her, hvor tingene ligesom nogle gange går op i en højere enhed. Så hæng i, og giv den gas.